alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, I kan måske jeg op på en hest. Jeg har en PlayStation 5 og en Xbox og og så den til min bøjle. Og jeg skal sove. Den tror jeg, den ligger nede i stuen. Jeg lige Der var vandflaske. Peter, kan du lige række mig vandflasken? Ja. Så den er bøjlen her. Mor. Jeg kommer til at sove på den madras her. Og hun har en lille søster, som også er. Nej. Du skal ikke være så simpel. Peter, min bøjle ligger inde i. Ja. Nej, har du det ikke i munden? Jo, men den ligger inde i. Den ligger ikke udenfor. Nej, det er rigtigt. Men jeg er i et sommerhus. Det ligger ved siden af nogle militærbunker. Peter, prøv kom. Hvad er det, mor? Min mor vil vise mig noget. Hvad er det? Her har far sovet i nat. Og der har han haft Valter op i sengen. Så hvis du vil have Valter op i sengen, så kan du godt det. Valter, kom! Kom, Valter! Kom, Valter! Valter, kom! Kasha, Valter! Ja, kom! Hvorfor det der egentlig? Så læg dig op til Peter. Kom nu, læg dig op til Peter. Ja, Valter, kom! Kom, Valter! Valter! Ja, kom! Kasha! Ja! Valter! Nå, men skulle jeg lige vise jer det, vi har? Et værelse der, og et værelse her. Du skal have første badebus på. Jeg skal lige ud og vise dem det. Du træder i din, så bliver de altså våde. Prøv at se, her har vi en kæmpe pulle. Så har vi en sauna. Ja. Og et spa og en terrasse. Prøv at se et flot billede. Nå, men det er det, vi har herude. Og så har vi en masse slik. Ja, lad os gå op og se, hvad den store bror laver. Der kommer en vlog måske i aften eller i morgen. Med, Der er en vagt, der mover mig. ja, i kuglen. Yes, jeg gjorde det. Philip, sig lige hej til kameraet. Nej, Peter, jeg vil ikke filmes. Jeg filmer dig heller ikke. For helvede, altså. Hvad er det? Jeg bliver lige nødt til at sætte jer op af sådan en Xbox. Kan I se noget? Ja, så alle sammen, det her det er bare sådan en hyggeblok. Sådan der. Ej, ikke tag. Havde tag. Det er engang med i det rigtige Squid Game. Nej, jeg kan jo ikke slå dem, hvis det er. Nej, jeg må ikke blive taget. Hvis jeg bliver taget, så er det over for mig. Nej, du spiller jo PlayStation, så hvordan bruger du overhovedet dit bat? Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, at Albert han beskytter mig. Albert, når vi skal bruge bat og sådan noget, så beskytter du mig med din revolver, gør du ikke? Men Albert, du tagger. Åh, shit. Albert, hjælp mig.
Albert, kan du ikke bare skyde den der tagger? Kan du ikke bare put dem out of their misery? Det ville være meget dejligt, hvis du kunne det. Okay. Jeg kan ikke komme herop, fordi jeg er på PlayStation. Hun står bare og kigger rundt sådan. Der er ikke nogen, der er heroppe. Hahaha, de kan ikke tage mig. De kan ikke tage mig. Hahaha, skill issue. Det kan også være, at hun ikke ved, at hun er. Cause I'm a Slim Shady, fuck my shady. Oh. Cause I'm a Slim Shady, fuck my shady. Slim Shady, pump on shady. If you want a Slim Shady, fuck on shady. Nå, men alle sammen, jeg vil bare lige sige tak for, at I har set den her video. Men jeg tænker, det var det for i dag, fordi at jeg kan ikke nå at lave noget. Måske senere. Men ja, jeg har ikke andet at fortælle end hej hej, og vi ses i næste video. Hej hej.